Hej, vejret! Så blev det år 2019, og du er sikkert rigtig spændt på det her januar-horoskop, som du ikke får. Jeg har nemlig valgt, at du skal have et årshoroskop, et kort for hver måned i 2019. Og så får du et godt råd for hver måned, plus at du får en krystal, du kan styrke dig på i hele året. Den her læsning, den er til vejret, sol, måne og ascendant. Og jeg anbefaler altid, at du ser din ascendant og månehoroskop, fordi at det vil nogle gange resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, for der er mange kort, vi skal igennem. Vi starter i januar måned, hvor du får 8 bærer. 8 bærer handler om at kigge på dine muligheder. Hvad er det, du gerne vil opnå? Skal du blive der, hvor du er nu, eller skal du muligvis søge andre veje? Hvad er det, du ønsker? Fordi vi har stjerneskuddet i baggrunden, og når vi ser et stjerneskud, så må vi ønske, ligesom de siger i Disney. Så hvad er det, du ønsker at opnå? Du har i hvert fald brug for, at der skal ske noget nyt. Og nyt, det siger jeg, fordi hun har den hvide kjole på, og hvid, det er en ny begyndelse. Men du er ikke helt klar til at gå endnu. Du er ikke helt klar til at søge nye veje endnu. Men hvad er det, der afholder dig for at søge de her nye veje? Ved, at januar bliver altså måneden, hvor du finder din styrke. Hvor du i den grad finder ud af, hvor du skal lægge dine energier henne fremadrettet. Og hvor stærk en kvinde eller mand du er. Februar måned kommer til at stå på hårdt arbejde. Det kommer til at stå på hårdt arbejde, fordi der er noget, du gerne vil opnå. Måske du arbejder hårdt, fordi at du gerne vil have en ny bolig eller et nyt indskud til en bolig. Det kan også være, at du arbejder hårdt, fordi du gerne vil på en rejse, eller simpelthen fordi, at din chef opfordrer dig til at tage nogle ekstra timer. Men der er hårdt arbejde på gefære, og grunden til, at du skal arbejde så hårdt, det er fordi, at du har brug for noget luftvandring. Du har brug for den her nye begyndelse. Du har brug for, at der skal ske noget nyt. Men for det her nye kan ske, så er du nødt til at have penge til det. Og derfor arbejder du særlig hårdt i februar måned. Ved, at du er fyldt med overflod og god energi, og universet hjælper dig i den grad. Vi har i øvrigt regnbuen heroppe, og for enden af regnbuen er der en pose penge, så det betaler sig, det her hårde arbejde. Så ved, at selvom det måske føles lidt hårdt i februar måned, så bærer det frugter med sig. Der er altså en gulerod i det her arbejde. Det næste kort, du har fået, handler altså om, det er for marts måned, og det handler om at finde svarene, finde løsningerne på eventuelle konflikter eller opståede situationer. Vi har nøglerne hernede for enden, og de her to personer, den ene står med et lys, der brænder, så du bliver vejledt, du bliver vist, hvilken retning du skal gå. Og bogen symboliserer det her med, at du vil altså have brug for at søge dine oplysninger andre steder, for at du kan finde svarene inde i dig. Det, der er enormt vigtigt, at du gør her i marts måned, det er, at du tager imod. Hvad du bliver tilbudt, det skal du tage imod, uanset om det handler om kærlighed, penge, eller om det handler om noget helt andet. Tag imod, tag imod, tag imod. Fordi du kan godt være i en situation, hvor du har tænkt, at hvor stoltheden kommer der lidt til over, skulle jeg til at sige, eller lidt til gode. Jeg håber, det gav mening i hvert fald. April måned, der kommer der altså til at opstå en situation, som bliver smertefuld for dig. For nogle handler det om et brud, for nogle handler det om et svigt, altså at de hjerte simpelthen bliver knust. Der er sørg, der er sorg, der er tristhed. Det kan betyde, at et forhold er afsluttet, men det er ikke altid det betyder. Nogle gange handler det simpelthen bare om
og føle sig snydt, føle sig svigtet. Så vær lidt opmærksom på situationen. Det er altså ikke værre, end der er noget magisk over den her situation, men det svier inde i dig. Det gør altså lidt nas. På med ja tak brillerne og vid, at magi sker også for dig. Maj måned kommer til at stå på samarbejde. Vi har de tre mønter, og tre mønter handler altså om at arbejde sammen med andre i en kontekst. Det er med al sandsynlighed arbejdsrelateret, hvor du arbejder sammen med nogle andre i en gruppe. Har du ikke noget arbejde, så kan det være, at du mødes med en gruppe, og I hjælper hinanden til at opnå noget sammen. Det kan også være, at I får talt om nogle ting, som der er svære, men der bliver i hvert fald arbejdet på nogle projekter i forhold til noget teamwork, for de her nye begyndelser kan opstartes. Og du er altså passioneret, du brænder altså for den her nye begyndelse, og det gør noget positivt ved dig. Når du kommer til juni måned, så går du i tænkeboks. Vi har de fire svær, og fire svær handler altså om at få restitueret, få passet på din krop, og få noget ekstra søvn. Træk stikket, lad være med at rende til alle mulige arrangementer, men mærk efter, hvordan du har det. Jeg vil endda opfordre dig til at få mediteret lidt ekstra. Når vi har fire svær handler om at mærke efter, hvordan vi har det. Det handler om det, der er svært, og det, hvordan vi tænker om situationen. Så du har altså brug for noget tid alene for at få styr på dine tanker. Vær tålmodig og tag tingene i dit tempo, når du kommer til juni måned. Det er utrolig vigtigt, at du sætter dig selv i førersædet. Juli måned, der er du altså lidt depressiv, du er lidt ked af det, du er frustreret. Vi har depressionskortet. Det er ligesom om, du ryger ned i det her hul. Der er ikke rigtig noget, der lykkes. Du er lidt sortseer. Du kan ikke rigtig... Det er ligesom om, det går godt for alle andre, men det er bare ikke rigtig noget, der vil lykkes for dig. Der er masser af ting, der lykkes for dig, du ser det bare ikke. Så på med ja-hatten, det er nemmere sagt end gjort, men vær virkelig opmærksom på, hvor du sætter dit fokus, når du kommer til juli måned 2019. Sørg for at komme lidt ud i naturen og få lidt frisk luft, for det vil altså hjælpe dig til at tænke klart. August måned, så vender tingene sig til det bedre. Vi har de 10 bærer. 10 bærer kommer med glæde, lykke og harmoni. Du er totalt ovenpå. Du er slet ikke til at slå ud af kurs. Og for nogen handler det simpelthen om, at du har fundet din livspartner, at der er kærlighed og amoriner i luften. Vi har regnbuen. Handler altså om glæde, og for enden af regnbuen, der er der altså en pose penge, som muligvis er der lidt ekstra at gøre godt med. Der er balance i dine følelser, og der er ikke andet end fryd og harmoni, når du kommer til august måned 2019. Plej dig selv godt, behandle dig selv for den gudinde og Gud, som du nu er, og yd noget egenomsorg i hele den her proces. Og så kommer du til september måned. September, der har vi prinsen på den hvide hest, bærenes knægt. Og bærenes knægt, han overleverer noget til dig. Så hold øje med, hvem er det, der har noget, de gerne vil overlevere til dig. Noget positivt, noget konstruktivt. Hvad hedder det? Og det kan muligvis være en krebs. Fordi vi har krabben hernede, som simpelthen tilbyder dig den her kærlighed. Så spørg din udkårende, hvilket horoskop de er født i. Eller stjernetegn, tænker noget pjat. Compassion, udvis medfølsomhed over for dig selv, men også over for den her eventuelle partner. Vær ikke for hård i mailet over for vedkommende. Det næste kort, du har fået for oktober måned, er 6 bærer, og 6 bærer handler altså om ligevægt. Det handler om balance på følelsesmæssigt. Vi har kvinden hernede, hun har en hvid kjole på, og hun vinker til manden.
Så der er altså et møde, der kommer til at ske her i oktober måned, og du bliver i den grad draget ind i den her i det her følelsesforhold. Så for nogen handler det altså om en partner, for andre handler det om en relation, der er med til at skabe ligevægt i dit følelsesliv. Det gode råd, det er polarity. Modsætninger mødes, og det handler i den grad om at få ligevægt og balance i oktober måned i det negative versus det positive. Det her med at få de ting, som der har tynget dig, få det vendt, så du kan bruge det konstruktivt, så du kan blive styrket af det fremtidsmæssigt. November måned, der har vi lykkehjulet. Lykkehjulet kommer med forandringsprocesser. Der er i den grad forandringer på tegnebrættet i november måned. Nye begyndelser kommer til at ske, og du kommer i den grad til at sejre med dem. Se, hvordan han står med armene i vejret, eller armen i vejret, og han har den hvide kittel på, og ved, det er nye begyndelser. Den røde farve symboliserer det her med at være passioneret. Så det er altså positive forandringer, der kommer til dig i november måned. Possibility, spred dine vinger, vid alt det muligt, også for dig, fordi du bærer viljen i dit indre. Det sidste kort, du har fået for 2019, kære vedder, det er bærendes dronning. Bærendes dronning, hun kan næsten ikke bære alle de følelser, hun har indeni. Du har det så godt med dig selv. Alle kan se, hvordan du shiner, hvordan du er. Du er ikke til at slå ud af kurs, fordi du har så meget selvværd og selvtillid. Du er i højsædet, førersædet, når det handler om din familie. Og du står stærkere, end du nogensinde har gjort før. Dine følelser bærer virkelig frugt. Så sidder du som mand ude på den anden side, så ved, at du i den grad er i kontakt med dine feminine energier. De her energier, hvor du har lyst til at kompensere om det, som der er måske normalt er lidt svært omkring dit indre, det får du virkelig at formidle på bedste vis. December måned bliver en fantastisk måned for dig. Stol på dig selv og hele den proces, som du gennemgår, og sæt dig selv op på den her piedestal og fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, for det er altså med til at booste dig i december måned. Det aller sidste kort, jeg har til dig, det er vel en krystal, du kan styrke dig på i år 2019, og du har fået en angelit, spirituelt eller religiøst fællesskab. Vær sammen med ligesindede og opleve venskab og få øget spirituel udvikling. Ja, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære vedder. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk år 2019. Vi ses i februar til endnu en læsning. Kan du have det godt?